Er du lidt sent nu med at få købt de sidste julegaver? Ja, det er ikke sjovt. Her sidste år, der stod jeg den 23. december, 5 minutter i lukketid, ned i Sissi, og led efter noget lingerie til min kone Connie. Men enhver ved jo, at på det tidspunkt, der er der ikke noget tilbage, der er større end en dobbelt G. Ja, det får man altså ikke skruet Connie ned i. Nej. Men jeg var jo lidt presset med tiden der, så jeg tænkte, jeg køber, og så må jeg tage diskussionen og spille lidt dum med størrelsen senere. Og hun kigger, der også når Connie der, da juleaften kommer, hun får pakket den op. Jeg kigger på hende og siger, jamen Connie, jeg tror da godt, du kan være sådan en dobbelt G, sådan som du har tabt dig. Ja, der var julestemningen reddet, og mig og Connie, vi gik lystigt ombord i marcipangrisen. Men man sidder alligevel og tænker lidt, det er da ærgerligt, jeg har brugt penge på sådan noget, en julegave, man aldrig får brugt. Så jeg har bedre forslag til dig. Gå ind og køb et par billetter til hold tur. Åh, der skal der lige passe på, men det bliver fint, Knudsen. Ja, det er undertegnet her, der er konferencier, så grin, det kommer du til. Så skynd dig ind på nytfrajylland.dk og køb nogle billetter. Ja, for der er rifter om billetterne der, så medmindre du vil sidde nede bagi på kystrækkeren, så er det noget, du skal slå til. Ja, det er godt. Vi ses derude, og glædelig jul.